Denne video viser, hvordan du tilslutter en Zebra mobilprinter til din håndterminal. Det første du skal gøre er at åbne Android-indstillinger. Dette kan gøres ved at scanne denne QR-kode med din håndterminal. Når indstillinger er åbnet, så tryk på Forbundne enheder. Inden vi tilslutter den tilsendte printer, skal den tidligere printer fjernes. Tryk på tandhjulet og tryk Glem, og derefter Glem enhed. Nu skal printeren sættes i Bluetooth parringstilstand. Knappen til højre for powerknappen skal holdes inde i 5 sekunder, hvorefter et lille Bluetooth-symbol vil blinke i øverste venstre hjørne af printerens skærm. På håndterminalen skal du nu trykke Par ny enhed, hvorefter printeren søger efter enheder. Find ZQ610 i listen og tryk på den. Tryk Par på håndterminalens skærm og derefter på Accept-knappen på printeren. Printeren er nu parret til håndterminalen og kan ses under Andre enheder på skærmen. Vi kan nu lukke Android-indstillinger og åbne Jetpack. Tryk på den lille firkantede knap i bunden af skærmen og swipe herefter alle vinduer opad for at lukke dem. Herefter kan du åbne Jetpack ved at trykke på Jetpack-ikonet på skærmen. Der skal nu laves et par få indstillinger i Jetpack. Tryk først på menuknappen i højre hjørne, derefter Indstillinger, Labelprinter og Tilknyt en labelprinter. Fjern fluebenet ud for den eksisterende printer og tryk på knappen Søg efter printere. Søgningen her finder en printer med samme navn som den tidligere printer ZQ610. Tryk på teksten, så den får et flueben. Tryk herefter Avancerede indstillinger. Hvis din printer benytter labelruller med blackmarks, så skal du sørge for at slå dette til i dette vindue. Kig eventuelt på bagsiden af labelrullens papir og se om der er sorte streger hen over papiret. Scroll ned på siden og tryk på knappen Test printer. Tryk på Udskriv, hvorefter din printer vil udskrive en test label. Tryk 3 gange på pil tilbage i toppen og tryk på krydset for at lukke, og du kan nu arbejde normalt i Jetpack.